tal på 86,5. Det er fordi jeg mødte dig. For når vi går til bal i vores fine hal, vil jeg nødig dumme mig. For du kan få en mand på klæde som et lyn. Jeg sikker et syn, de falder for dig som fluer. Jeg har et kondital på 86,5. Du kan bare starte, jeg kan sagtens klare det. For jeg spiller hver morgen og træner, for du fortjener en mandlig kondi. Jeg havde et kondital på minus 3,5. Før jeg mødte dig, ja, jeg var godt i stand, var ballets tykke mand. Pigerne gik og lo af mig. Så en dag, da du sagde, åh, tag og hold op, du får da en prop, hvis ikke du tager dig sammen. Så så jeg i et spejl og fandt i mange fejl. Færdig tunge vægte, bort med alt det stægte. Og jeg spiller hver morgen og træner, for du fortjener en mellekondi. Sagtens klare det, for jeg spiller.